Hej derude. Her har vi jo som altid Tilly Boy og Tilly Øl. Hun gør en speciel optræden her, og så er jo, det er jo mulvar, men det er jo, ved I, eller jeg fik et lille tip fra en ven, med noget som jeg ikke vidste, Hot Ones lavede. De har simpelthen lavet nogle forskellige snacks her, som vi lige kan læse lidt op. Der er 2 her, som vi lige kan starte med at læse lidt op fra. Med der Classic Hot Sauce fra deres YouTube show der. Hvor den første her, det er en ny en med Honey Roasted Peanuts. Honey Roasted Peanuts with mild seasoning, inspired by the classic original hot sauce. Og der står honey, red chili og cider vinegar. Og det er så den eneste, hvor det er kun er peanuts der i. Resten det er sådan nogle snack mixes faktisk. Hvor den her, det er den, jeg kan godt lige vise det tættere på. Du kan se Honey Roasted, der er Classic. Det er den, der plejede at være den allerførste hot sauce på showet, når de brugte det. Og den her, det er sådan en mere klassiske indpakning af flasken. Og det er så det her Tangy Chili Snack Mix. A mild mix of spicy peanuts, pretzels, sesame sticks, toasted corn, cashews and seasoning inspired by the classic original hot sauce. Og så er de fra Snackklub, eller Snack uden C. Snak, så det snakker vi lige ikke mere. Vi snakker ikke om det mere. Nej, så starter jeg lige med den her. Så kommer vi til Los Calientes Snack Mix. Og Los Calientes, alle 3 elsker Bertram og jeg. Men min personlige favorit, det er den klassiske originale, hvor Bertram er lidt mere til, eller mest til, at lige af de 3, så kan han bedst lide. Er det rigtigt husket, Tilly Boy, at du bedst kan lide papagoren? Ja. Og den er altså også god. Den er virkelig god til sådan noget som kylling og sådan noget, men alle 3 er gode. Og så har vi så nummer 2 af dem, som der så ikke er papagoren, men det er lidt stærkere rohu. Den her, den hedder Verde, det er spansk for grøn og rød. Så vi tænker jo, vi starter jo med den vildeste, og så tænker jeg, at vi starter med den her, der er peanuts, fordi så kan vi bedre sammenligne de andre snack mixes. Eller open on screen. Skal jeg? Nej. Er det sådan lidt svært? Det er bare mærkeligt, at det der hjørne, det er sådan noget, man bare kan åbne her i midten. Jeg synes faktisk, lugten minder meget med den der fra Tilklaus, den der med, som Bertram den mest spiser, den der med den sprøde kant rundt om. Ja. Noget. Ja. Måske lige lidt i overkanten. Men vil du selv have? Ja, jeg giver dig lige nogle af dem, Bertram, så kan du selv lige hælde lidt mere. Hvis du skal have lidt mere. Jeg synes lige min håndfuld, dem blev lidt store. Min den er også stor. Ja, vi skal jo, man skal jo altid huske, at det er sådan som Bertram og mig, vi spiser noget mere Tilly end Agnes. Eller Tilly Girl, jeg skal lige huske det. Men det er stadig sejt, at hun vil være med. Men de 2 og jeg, vi elsker også Tilly Claus' peanuts, det gør vi godt nok. Men skal vi prøve at se, hvordan det smager? Ja. Man kan godt smage honningen. Meget sådan sød lige. Ja. De smager godt. Den beholder jeg lige også. Ej. Jeg synes godt, de ikke er lige så stærke som de der Death Nuts der. Det er sådan, hvad er det? Jeg synes allerede, det er stærkere eller mere. Hvad siger I? De 50 er stærkere eller måske mere. I hvert fald meget Jeg mere. synes allerede, de er lidt stærke. Ja, det lige den her giver lidt, altså nu den jeg også vil sende video af til den. Det er jo også de her 3, jeg sad og spiser. Jeg ved ikke om de der tilfældigvis er lidt stærkere end den der. Fordi der er lidt ved den, synes jeg.
Der er også mere. Men så går vi hen til den anden med The Classic, hvor det er snack mix. Den de kalder for tangy chili. Det er sådan, lige for den næsten den samme, bare uden honning. Jeg vil sige, jeg kan godt lide snack mix, hvor der er lidt forskelligt i. Det er det også. Jeg er spændt på, hvordan det er sådan som de der saltkringler, som smager med chili på. Ja, det ved man også. Men så vidt jeg forstod i videoen, så synes han ikke rigtigt, at i hvert fald på den her, der var noget ved de der saltkringler. Skal vi prøve at hælde lidt ud på, så kan vi smage lidt af det hele. Ja. Jeg er også spændt på de der, dem her med sesam. Det ved man også. Er det ikke selvstyr? I will take a long... Ja. Jeg prøver lige sådan en der. Jeg er ikke engang stærk. Så vidt jeg forstod på ham, så synes han også selv, jeg har set videoen med dem her. Ja, lige den her snack mix her, der var det mest sådan som nødderne, der faktisk havde chili, synes han. Jeg ved ikke, om du skal bruge den lille selvkringel. Ja. Ja, det er nemlig også bare som en med en selvkringel, synes jeg. Jeg kan lige se de her peanuts. Der er der lidt mere ved. Det er også som om det er dem, der har det der lidt sådan lidt tange. Ja. Så nok det. Jeg kommer sådan i telefonen efter. De er jo også meget gode, synes jeg. Hvad siger du? Ja. Ja. Er de to første her med der Classic, hvorfor en kunne I så bedst lide den med? Den der. Der er I så lidt delte. Ja, jeg vil nok sige, at det er sådan nok en 50-50 i middelpunkten, men jeg var nok helt sikkert dem op. Jeg skal lige hurtigt noget. Kom ind med lidt. I kan godt åbne den der pose, hvis det er. Ja, så der har vi delt lidt mening med de to første, kan man sige, fordi jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor jeg bedst lide. Jeg tror måske, snackmixen giver måske en lille plus op, men det er kun fordi, der er jo flere forskellige ting i, og det kan jeg bare godt lide. Men smagsmæssigt, synes jeg, Så er det samme. Ja, altså de smager anderledes, men de smager lige godt. Men så kommer vi til dem her, og dem havde jeg godt nok glædet mig til, fordi det er jo min favorit hot sauce fra Hot Ones af. Jeg elsker dem. Jeg er faktisk på en måde lidt skuffet over, at de ikke har lavet en med last der. Ja. Eller experience. Ja, fordi så har vi haft både noget fra den vilde, som vi lige har siddet og spist, og så det her en medium, og så den næste er skulle være den hotte, og så kunne vi have haft en lidt mere super hot. I'm back, guys. Altså, den sidste her, der står den er medium varm. Og medium model. Ja, medium varm. Medium og hot. Ja, det er fordi, det er sådan lidt oppe i den hotte ende af medium. Så det er en lidt stærkere medium, end den I skal til at prøve nu. Det er det medium med enden varm. Ja. En af delene. Nej, det lyder ikke godt. Og det dufter rigtig godt, ligesom selve hot saucen, synes jeg. Altså hot saucen, den er også rimelig velduftende. Snip. Hvis jeg ikke kan klare den der, så skal jeg ikke have den anden. Så er jeg tabet af. Og der er noget flere kringler her i, kunne du. Ellers er bare mig, der ser forkert. Skal vi gøre sådan, at vi bare hælder lidt ud i dem? Ja. Det ligner sådan lidt fra kringler. Jeg vil starte med nødderne. Er det så som om de andre ting også har fået lidt mere smag? Ja. Kringlerne smager især godt. Jeg tror ikke, det var en kringle, jeg fik. Den her kan jeg godt smage. Der er en majs. Okay. Og det skulle være de der, hvad var det, toasted corns? Det er bare roasted majs.
Og har du også fundet ud af, Agnes? Ja. Den er ikke særlig stærk, den her. Jamen, det synes jeg heller ikke. Jeg vil også sige, sådan den her hot sauce, det er der, hvor man plejer, den er kendt for at være der, hvor det perfekte er medium, og smag, det hører sammen med alt det der. Og det synes jeg også. Jeg synes, de andre, de er stærkere. Ja, jeg synes også, de ramte lidt mere. Jeg ved ikke, om det er på grund af noget af det vinegar og sådan noget, der måske var i. Det kan godt være. Det var sådan lidt smoky sweet stil. De er faktisk rigtig gode, dem her, synes jeg. Jeg er klar til en gang habanero. Ja, så er det den, der hedder Hot Habanero Snack Mix med de samme snacks i, og så er det Rojo-versionen af Los Calientes, jeg skulle lige til at sige. Los Angeles. Los Angeles. Og jeg kan huske, nu er jeg ikke helt sikker på, at Classic, men jeg mener, at Classic ligger på omkring 1800 Scoville selve hot saucen. Og de 3 Los Calientes, hvis vi starter med den originale, som vi lige har siddet og spist af, nødderne er jo ikke lige så stærke som hot saucen. Men der mener den grønne, den ligger på 36.000. Så den røde her ligger på 49.000. Og så bare kun er den mildeste på 33.000. Og det lyder som store tal. Men når man tænker på, at før man kommer op i hot, det der hedder hotte chilier, så er det op over 100.000, så skal man, er det alt dem, der hedder noget med 100.000, 200.000 og så videre. Og superhots, det er fra 1 million af. Okay. Ligesom den der gummibær. Jamen det er... Har du ikke også smagt det? Jo, et lille nitro der. Ja. Little bitch. Okay. Og jeg har slet ikke brugt sådan en korn endnu, så hvis jeg lige kan få gennem tingene. Hold da op, der er mange. Pretzel. Ja, godt. Er den bare fyldt op med pretzel til noget? Vi skal også Det lige... kan det godt være. Vi skal også lige, vi skal... Altså, jeg var også ganske på en korn. Jamen, der er også 3. Der er 3 korn i stedet, og jeg tror ligesom, jeg kan få lidt flere forskellige ting. Ej, nu fisker du bare efter den. Ja. Det tager meget med alle pretzels, de bare ligger i toppen. Ja. Er det også korns? Ja, det der kornøver. Jeg kan bruge smag lidt af det hele. Så er der lidt af det hele. Now watch me whip. Now watch me knee. Pretzels. De er faktisk gode. Jeg elsker selvkringler, men det er som om det mest er nødderne, også med den her. Ja, små majs, de er faktisk meget gode. Jeg kunne sige godt lide den her. Det er også alt i alt. Ja, nødderne har. Og så har jeg i hvert fald sådan noget med at smage af det. Den er god. Ja, den prikker også lidt med den der. Det er bare som om, den kommer lidt senere. Ja. På en måde. Men det kender vi jo, for der er nogen, hvor det, så slår det bare lige med det samme. Andre kan man sidde der, hvornår kommer det? Og så kommer det. Jeg kan huske med den første af de der Defner Challenge, den der 2,0, jeg prøvede som med moster. Så da vi spiste stødsnuden, så sad jeg sådan lidt, så jeg tykker de der, hvad er det, 20-30 sekunder, man skal. Og så sidder jeg bagefter sådan lige i et par sekunder, så sidder jeg sådan lidt med sådan et ansigt der. Det er fordi, jeg sidder og tænker for mig selv, skulle den her ikke være stærk? Og så bagefter, så ser man bare, at jeg laver det her ansigt. Fordi så kommer det bare. Ja. Den er så god, den her. Du kan godt lide den med den klassiske. Ja. Så næsten lige for når jeg tager hul, jeg har jo købt en af hver Los Calientes der, og hot sauce, så næsten lige for at også bruge det med eller hvad. Der er jo ikke nogen, der siger, at man skal komme med en halv flaske på maden. Og sådan en dubi-dubi. Ja, og dubi-dubi, så dør skulle du også halvvejs. Altså, jeg kan ikke engang tåle at smage den der hot ketchup derinde.
lide den der honey roasted. Ja. Jeg er lige inde. Der var sådan en chestnut, jeg ikke har smagt. Det var en pizza. Jeg kan også sende den her. Jeg tror min kammerater, der gerne vil vide, hvordan de smager. Især Christian. Ja. Men Især Jesus Christian. Jesus Christian. ja, Er det Jesus? det er cheese Christian. Det er osten. Jesus Christian. Jesus Christian. Godt navn. Ja, jeg synes, den rammer okay på tungen, faktisk. Jeg synes, den her, den smager bare godt. Jeg har helt enig. Vil du have mere? Jeg må nok hellere passe lidt på nu. Men det kunne faktisk være spændende, hvis jeg var de også prøve med den der barbacoa-version af Los Clientes. Hvad fanden er barbacoa? Det er barbecue-versionen. Det er fordi barbacoa er spansk for barbecue. Barbacoa. Men jeg er i hvert fald, jeg vil ikke sige overrasket. Jeg havde nærmest forventet, at de faktisk ville smage rimelig godt. Så jeg er glad. Det er også. Men det er så også nogen, der koster lidt efter, at det er trods alt er for et rundt sted. Jeg har givet 20 kroner per pose. Hold da vist. Så synes jeg, det var sådan videoen. Ham, der sad i videoen, bortset fra, ikke lige den der Classic, men den anden Classic, vi havde. Den havde han i samme størrelse, men de her to her, havde han i sådan en stor en. Det synes jeg er snyd. Det synes jeg. Jeg vil også gerne have haft big bags. Meget krydderi. Men det var simpelthen vores snack time for this time. And a fun time. Every time. Er det ikke lidt din egen skyld? Og, Bare lad være med kom og rammer dig nu hen. Nej, bare det var sådan 10 gram krydderi ekstra. Vi siger farvel herfra. Kan I have det godt derude?